Hejsa. Det er blevet søndag eftermiddag, og jeg er gået i køkkenet, fordi at jeg har tænkt mig at lave mig en smoothie, som jeg skal vise jer, hvordan man laver. Først og fremmest så vil jeg lige fortælle, at jeg er super glad for min lille smoothie maker her. Den er fra Electrolux og ser sådan her ud. Den er super nem at bruge, det skal jeg vise jer bagefter. Men til at starte med, så lægger jeg en banan ned. Og 2 håndfulde frosne jordbær. Så tager jeg lige 3 kugler frosne spinat. 2 dadler. En spiseskefuld kokosolie. Og 2 håndfulde frosne havtornbær. De er super sunde. Til sidst så putter jeg heller, hedder det vist på dansk, 2,5 deciliter mandelmælk ned i. Man kan også bruge rismælk. Og en halv teske lakridsrospulver. Jeg elsker lakrids. Og en halv teske kanel. Sådan. Det var det hele. Så skal jeg bare lukke min holder her. Så ryster jeg den altid lige en lille smule, så det bliver lidt nemmere. Der er jo mange frosne bær i, så det kan godt larme lidt nu også. Så gør man bare sådan her. Nogle gange er der lidt for meget frosne bær i, så skal man have lidt hjælp. Den skal vi smage, om det er lige så godt som den plejer. Den skal jeg gå ind og hygge mig med nu. I må også hygge jer. Ha' en dejlig søndag. Hej.